Henning spurgte mig i gang, om ikke jeg kunne tænke mig at skrive lidt om min barndom, og så indtale det på bånd, så vores børnebørn derved kunne få et indtryk af, hvordan tilværelsen formede sig dengang. Jeg kan da se, at det kan blive morsomt og spændende for mig at fortælle om, og kan det så have en vis interesse for børn og børnebørn, er det der helt i orden. Problemet vil nok være at få skelnet mellem væsentligt og uvæsentligt, når jeg skal prøve at belyse forskellen mellem dengang og nu. Men nu er jeg bestemt mig for at gøre forsøg, og lykkes eksperiment vil det måske være værd at bevare på bånd. Det kan nok kun gøres på en måde, nemlig ved at fortælle, hvad jeg kan huske af egne oplevelser som barn. Lad mig begynde med at nævne, at jeg er født i 1911 og gik i skole fra 1917 til 1925, da jeg blev konfirmeret i Aarhus Domkirke. Nu skriver vi jo 1987. Min første tanke var, at det, jeg kan berette, ikke kan have nogen større interesse. Men jeg kan godt se, at min barndom på mange måder skiller sig ud fra den barndom og opvækst, som børn oplever i dag. Samfundets sammensætning og struktur som sådan havde vi jo som børn ikke nogen forudsætning for at vide noget af. Muligvis havde vi dengang en bedre udviklet økonomisk sans, end børn har nu om stunder. Derved at vi faktisk meget sjældent havde penge mellem hænderne. Når det skete, skulle anvendelsen af dem jo underkastes en grundig overvejelse. 5 øre kunne gå, 10 øre var flot, og 25 øre, så var dagen en helt anden. Hvad der ellers rørte sig i tiden, og specielt i arbejderklassen, som vi tilhørte, har jeg svært ved at gøre helt rede for. Men det står dog ret klart for mig, at sammenhold mellem arbejderne og tjenestemændene hver for sig og indbyrdes var stærkere dengang, og trådte tydeligt frem, når vi lyttede til samtaler de voksne imellem. Navne som Stauning og Borgbjerg blev jævnligt nævnt, og især var Staunings navn omgivet af en vis ærefrygt. Han var jo Danmarks første socialdemokratiske statsminister. Jeg må også nævne Peter Sabel. Hans virke ligger nu noget tidligere, da han jo omkom ved en togulykke ved Bramming i sommeren 1913. Men hans navn og virke var kendt af alle, og han havde en stor plads i mange småfolks hjerter. Rigtig mange var de hjem, der havde et billede af ham hængende på væggen. Han var uden tvivl ildeset i det såkaldte højere kreds i det hele hans liv og virke gik ud på at hjælpe og beskytte småfolk, og især stod de fattige børns sag hans hjerte nær. Han var journalist ved den daværende Aarhus Avis Demokraten. Såkaldte almindelige mennesker havde det for det meste småt dengang. Det var småt og vel endda fattigt sammenlignet med tiden nu. Men det følte vi nu ikke i det daglige, for det var jo ens for alle af arbejderklassen, og de daglige fornødenheder manglede vi ikke. Derimod var der ikke råd til de flotte og dejlige ting, som børn og unge i dag er så rigt velsignede med, og som vel nok af mange tager som noget ret selvfølgeligt. Man kan så stille sig det spørgsmål, om børn nu føler sig rigere og lykkeligere, end vi var dengang, og der har jeg egentlig mine store tvivl. Vi skønnede nok lidt mere på småtingene, og man kan vel heller ikke måle lykke og tilfredshed ud fra materielle goder. Ja, der var så mange ting, som var anderledes dengang. For eksempel kendte man jo slet ikke begrebet fjernvarme og radiatorer. Men derimod en kakkelovn at fyre op i hver morgen i vinterperioden. Der skulle så hele tiden sørges for, at der var koks og optændingspinde hjemme. Det blev opbevaret i små mørke kælderrum under en sidebygning i gården. Sådan husker jeg det, hvor vi boede. Varmt vand i hanerne kendte vi af den grund heller ikke til, så der måtte varmes vand over gassen til hver opvask, og når man ellers skulle bruge varmt vand, for eksempel til gulvvask og lignende. Hånd- og kropsvask var henvist til køkkenvasken. Værre var det nok, at man i mange beboelser dengang måtte klare sig med gammeldags lokum i gården. Vi havde det, hvor vi boede før jeg påbegyndte min skolegang, men ellers var vi så heldige at have WC med trækkerslæb, hvor vi har boet. Renholdelsen af de såkaldte lokummer, eller das, som de også kaldtes, blev klaret af vognmænd, der havde de entrepriser, som kørte rundt i gaden om natten med store, lukkede vogne med hesteforspand. De gik i almindelig sprogbrug under betegnelsen natmænd. Dagrenovationen, altså tømningen af skarnkasserne, foregik jo, som navnet siger, om dagen.
Vi havde ikke de hygiejniske spande, som vi bruger i dag. Det var firkantede zinkkasser med låg, som stod inde i gården. 4-5 stykker, som der nu var brug for. Når så skraldemændene, som vi kaldte dem, kom, tømte de skrald over i zinkpaljer, som de så tog på nakken og bare ud og tømte over i hestekøretøjet ud på gaden. Det var ikke så godt, når det blæste. Det var nemlig åbne vogne, og så kunne skidtet godt flyve lidt rundt i gaden. Storvasken var et helt kapitel for sig. Den foregik cirka en gang om måneden og strakte sig over 2-3 dage. Først blev tøjet lagt i blød en nat over i store kar i vaskehuset. Dagen efter blev det skidenkost, som man kaldte det, med soda og sæbe i grugkæden, som stod i vaskehuset. Så blev det taget op og skyllet i karren, og så endelig ren kogt. Igen blev det taget op og knuppet ren med sæbevand på et vaskebræt i en balje. Det foregik alt sammen i nævnte sidebygning. Bagefter skulle der tøjes og vrides og hænges til tørre på snore ude i gården. En meget væsentlig ting ved storvasken, synes jeg i hvert fald, var at hente brændsel til grugkæden. Og vores vedkommende foregik det på den måde, at vi hos købmanden lånte en trækvogn. Så kørte min ældre bror og jeg ned i byen til et maskinsnedkeri forsynet med en kæmpe sæk beregnet til formålet. Der kunne vi få lov at fylde sækken med høvelsborner for et minimalt beløb, vel 1,5 eller 2 kroner. Det foregik i kælderen under snedkeriet. Det var jo nok rent praktisk grund, for så kunne arbejderne fage spornerne ned gennem en lem i gulvet. Det var en stående ordre, at sækken skulle fyldes og stampes godt, så der var sporner nok til hele vasken. Jeg har mange gange været betroet det værd at fodre grugkæden med sporner. Det var et spændende job, synes jeg. Min skolegang startede i april 1917, altså under den første verdenskrig, og lige omkring den russiske revolution. Det var jo vældig begivenhed og stor omvæltning, der skete ude i verden dengang, og det kunne ikke undgås, det satte sit præg på vores hverdag. Jeg husker, hvordan de voksne talte om det, og især synes jeg, at begivenhederne i Rusland for mig står særligt tydeligt, men nok fordi der blev talt så meget om dem og om tsarfamiliens skæbne. Det stod helt klart for mig, at de her bolsjevikker var nogen, der bare gik rundt og skød folk. Så husker jeg også den kolossale vareknaphed og rationaliseringen. Det var vist værd dengang i under anden verdenskrig, for der havde man jo sørget nok erfaringerne at løse af. Så der fik man sat ind med rationalisering, mens der endnu fandtes varer. Vi mærkede nu ikke så meget selv det hjemme, synes jeg. Kun kan jeg huske, at det en vinter var meget svært at skaffe kartofler, men nok fordi der dengang var en del mennesker, som så deres store fordel ved at sælge levnedsmidler ud af landet. Mest til Tyskland, hvor de manglede alt. Der var store penge at tjene, og de mennesker, som virkelig tjente formuer, kaldte man gullaschbaroner. De store kogekar, som benyttedes i feltkøkkener ved fronterne dengang, blev i soldatersprog kaldt gullaschkanoner, så der var nok en vis sammenhæng her. I forbindelse med knapheden på blandt andet kartofler, husker jeg, at min far en dag kom hjem med en sæk kartofler, han havde skaffet et eller andet sted nede ved havnen. De skulle sorteres, og han bad med hjælp af sig. Det var nu ikke så sjovt. For mange af dem var røget, og dem kunne jo ikke lide at røre ved. Det var om vinteren, så de havde nok fået frost. Men krigen i sig selv mærkede vi ikke noget til, for Danmark var jo ikke indblandet direkte i krigshandlinger, udover at der blev lagt miner i bælterne for at påvise og sikre og neutralitet. Hele Skandinavien holdt sig neutralt. Det blev blandt andet stadfæstet ved det dengang meget omtalte trekongemøde i Malmø. Jeg mindes det, fordi de voksne talte meget om det, og vi hørte også om det i skolen. Jeg kan huske, at min far omkring 1915-16 var indkaldt til en såkaldt sikringsstyrke og lå i Aalborg. Jeg husker også, at jeg engang her hjemme på orlov fik lov til at gå rundt i stuemands bælte og bajonet. Og jeg havde nok syntes, at jeg så flot ud. Jeg var da 4-5 år gammel. Vi flyttede i en anden lejlighed den dag i april 1917, da jeg begyndte at gå i skole. Det var ikke nogen stor eller særlig rar lejlighed, vi flyttede ind i, men ejeren det hus, vi indtil da boede i, skulle selv bruge vores lejlighed, og så kunne han dengang sige lejeren op. Vi flyttede som en kun over på den anden side af gaden. Boligsituationen var så dårlig dengang,
at man måtte tage, hvad man kunne få. Ellers var man henvist til at flytte i en af kommunens husvildebarakker. Det var kun 2 værelseslejligheder, vi fik, og da vi var 4 børn og senere blev 5, var det lidt småt med pladsen. Den lejlighed, vi måtte flytte fra, var ikke større, men der var mange familier af arbejderstanden, som dengang måtte klare sig med alt for lidt plads. Skolegang var helt anderledes end det børnene oplever i dag. Vi begyndte dagen med fælles morgensang. Det foregik i min skole på den måde, at vi alle stillede op i den lange gang mellem klasseværelserne og sang morgensalme, inden vi gik ind i klasserne. Vi havde ikke nogen særskilt aula på skolen. Den første tid i skolen måtte vi klare os med en skifertavle og en griffel, da vi skulle indvise regnekunstens mysterier og ligeså, når vi skulle øve os i at skrive alfabetet. Så havde vi en frugtig svamp i en blikæske til at tørre tavlen ren med. Det har nu nok kun været det første år. Så fik vi kladehæfter og de lidt finere stilehæfter. Til kladehæftet hørte blyant og viskelæder, men i stilehæftet skrev vi med blæk. Vi sad ved tomandspult og øverst i pulten var der ned til et blækhus, som vi kunne dyppe pennen i. Vi fik udleveret et penneskaft og en løs pen, en såkaldt fjederpen, som vi om nødvendigt kunne få byttet hos herr læreren, som stadig ensom majestæt oppe bag katedret, med sin gummiflip og stiveløse manchetter. Der var ret streng disciplin med at sidde roligt på pladserne, siger de og her til lærerne, og springe op og stå ret, hvis der kom frem med ind i klassen. Forholdene i skole, altså de rent praktiske, var ret primitive efter nutidige begreber. Vi havde gammeldags lokummer i gården, suppleret med en lang pissoir. Der var ikke noget med kantine eller andet lokale at spise sin mad i. I begge sider af skolegården var der et åbent skur eller halvtag, hvor vi kunne stå i læ og spise vores medbragte klemmer, hvis vejret var dårligt. Vi havde alle de almindelige fag og sang og gymnastik og om sommeren badning. Det foregik på en åben badeanstalt, der lå ude ved Rigskov, lige nede for det ejendomskompleks, der hedder Klintegården. Det fandtes ikke dengang, der lå i stedet for det danske petroleumsaktieselskab. Herude fik vi en udmærket svømmeundervisning. Om vinteren havde vi også en form for badning. Den foregik i skolens kedelrum. Der var et langt forsinket kar i gulvet, hvor vi kunne vaske tæer og sætte os ind, og så var der ved den ene væg en række brusere, hvor vi bagefter kunne blive skyllet rene. Det er sikkert noget skolemyndighederne indført med tanke på de primitive badeforhold, der dengang var i mange hjem. Det var faktisk en udmærket foranstaltning. Jeg var ikke ked af at gå i skole, jeg synes vi lærte meget. Jeg gik i skole i 8 år. 6 timer om dagen fra 8 til 14 på de 6 hverdage. Mens vi var ved skolegang, må jeg også hellere fortælle, at vi jo ikke havde de store oplevelser med skolerejser. Vi var på en såkaldt udflugt af skole hver sommer. I mine første skoleår foregik de geleret til fods fra skolen på Nørrebrogade og ude i Rigskov. Kun de sidste 3 år af min skoletid kom vi på togrejser. 2 gange til Vestermølle Skanderborg, og det sidste år til Himmelbjerget. Det var en mægtig oplevelse, synes vi dengang. Så havde vi mellemad og en rød sodavand med hjemme fra en skotøjsæske, eller hvad man nu havde, som passede til formålet. Og så havde vi en 75 øre, måske en krone af snollere. En anden lille ting, som jeg også mindes som et lyspunkt, var, at det skete af og til i løbet af sommeren, når vi havde en dag med fin vejr, at vores botaniklærer tog os med ud i skoven for at botanisere, som vi kaldte det. Vi tog det vist mest som en skolefridag med skovtur, og mon ikke lærerne har haft det på samme måde. De sidste 2 år af min skoletid havde jeg en budplads hos en lille grosserer i Nørre Allé, som leverede kolonialvarer til en kreds af købmænd. Ja, han var lille både i bogstavelig og i overført betydning. Han var alene om forretningen og cyklede rundt om formiddagen og indhentede ordre. Når jeg så kom efter skoletid, havde han pakket vores trækvogn. Den kørte jeg så rundt i byen med til de købmænd, der havde bestilt varer hos ham. Det var helt bestemt ikke nogen stor omsætning, vi havde. I mange tilfælde afregnede jeg også med købmændene og havde pengene med hjem. Dertil havde jeg fået udleveret en rigtig såkaldt prangerpunkt med lædersnøre.
Jeg kom fra skole kl. 14, og så mødte jeg i pladsen kl. 15, og var der til kl. 18. For de 3 timer på alle ugens 6 hverdage fik jeg 5 kroner. Dem gik jeg så hjem og afleverede til min mor. Så fik jeg selv 1 krone at gøre mig godt med. Det var flot, synes jeg. Så kunne jeg for eksempel komme en tur i biffen. Det kostede 35 øre dengang, i hvert fald for børn. Grossereren og hans kone havde en lille pige på et par år. Hende var jeg samtidig barnepige for, når han og hans kone skulle ud om aftenen. Så vankede der jo en ekstra skilling og et par stykker chokolade fra vores lagerbeholdning. De var begge, både grossereren og hans kone, vældig rare mennesker. Med hensyn til købmandsforretninger må jeg have med, at vi jo dengang ikke kendte til supermarkeder eller selvbetjening. Skulle jeg til købmanden fra min mor, travede jeg afsted med en spåndkrog, købmandskrog kaldte vi den, og så en seddel i hånden. I forretningen stod købmanden og hans komi bag disken og hentede så på hylderne det, jeg skulle have. Mel, gryn, salt og sukker blev hentet op af skuffer under disken, fyldt i poser og vaget, og så blev poserne sirligt lukket. Det var slet ikke som nu, at alt stod og var indpakket, hvor man kom. Sennep og sirup blev hældt op i medbragte glas fra store emaljerede kander. Skulle mor bruge petroleum til optænding i kakkelovnen, fik man de 1 eller 2 liter flasker. Der er det som mejeriudsalget, måtte man også her bringe en mælkekande med. Mejeridamen havde mælken stående i store beholdere med messinghaner for neden. Fløde havde hun stående i store, runde og flade kar på disken. Den var kogt og stod samlet i tykt skind. Det kunne mange godt lide. Vi kaldte det kærlighed. Fløden blev taget op med en stor ske, og så hældt på den flødekande kunne den have med. Skulle man have smør, havde hun de store tønder, smørtritler hed det, som nærmest lå ned på en reol ved væggen. Så tog mejeridamen det med en flad, rillet træske, så det så fint ud. Den eneste vare, som var indpakket i hvert fald, så vidt jeg husker, var margarinen. Den var helt hvid og ufarvet. Derfor fik man sammen med margarinen en lille gummiblære på størrelse med en hasselnød, som indeholdt et farvestof. Den stak man hul på med en nål og blandede den selv i margarinen derhjemme. Det kunne godt være træls arbejde, for lige med for meget man rørte, kunne der blive ved med at være striber i margarinen. Noget af det bedste, jeg kunne opleve dengang, når jeg i skoleferien fik lov til at gå ud til mine bedsteforældre, det vil sige min mors forældre, som boede i et lille bindingsværshus med stråtag ude i Egelev. Det foregik gerne til fods, og der er cirka 15 kilometer derud, kan jeg nok forstå, at det var dejligt, når jeg i det fjerne kunne se husene i Egelev. Så var det skønt at komme ind til bedstemor og få et glas saftevand. Min bedstefar var vejmand for Egelev Kommune, og så var han ringer ved Egelev Kirke. Det vil sige, at han skulle ringe solen op og ned med kirkeklokken. Jeg husker, at jeg var ude hos dem i påsken, da jeg fik lov til at hjælpe ham med at kime påsken ind. Det foregik ved, at vi sad ved hver sin side af kirkeklokken op på kirkens loft. Der er intet tårn på kirken i Egelev. Kirkeklokken hænger i et glukhul i den vestre spidsgavl. Så sad vi der og slog på kirkeklokken med hver sin lille hammer. Jeg synes, det var en spændende oplevelse, men jeg kan godt huske, at jeg var død den første times tid efter, at vi var kommet ned. Jeg kan også huske, at min bedstefar, når han en søndag fik lyst til at overvære gudstjenesten i kirken, der tog sine hjemmesko med ned til kirken. Det var også hans værd at ringe før og efter kirkegangen om søndagen, og til bryllupper og begravelser. Han gik ellers i blankpudsede træsko om søndagen, men nu skiftede han så ind i våbenhuset, så han havde sin hjemmesko på ind i kirken. Jeg føler, at der dengang, i hvert fald ude på landet, var en egen højtidighed og nogle af beboernes forhold til kirken. Der er andre træk, jeg husker, som er betegnende for forholdene i en lille landsby dengang. Når for eksempel bedstefar og bedstemor enkelte aftener gik ud til gode venner for at spille kort, låste de deres dør af med en hængelås, hvorefter nøglen blev hængt op på et søm, som sad i dørkarmen. Det var nu deres måde at fortælle, at de ikke var hjemme. Det var fredelige tider dengang, i hvert fald i Egelev. Jeg kan da også lige fortælle, at min bedstefar var
op mod de 80 år, inden nogen kunne få ham til at hæve sin aldersrente, som det hed dengang. Han var i den grad indstillet på at ville klare sig uden støtte fra kommunen. Der var også det særlige ved kirken i Elev, at rebet fra kirkeklokken hang ned uden på kirken, så min bedstefar stod der på gangstien og trak i rebet, når der skulle ringes, uanset hvordan vejret var. Det kunne godt være lidt barsk om vinteren. Nu tror jeg ikke, jeg har oplevet ringningen ved solopgang. Men jeg ved, at når han skulle ringe sol ned om aftenen, så foregik det ikke som nu til dags, da kirkeklokkerne er sat til at ringe automatisk, når klokken er 18. Nej, bedstefar kendte det rette klokkeslæt for dagen og fulgte med på sit lommeur. Og netop når solen var ved at gå ned, begyndte han at ringe, så de 9 bedeslag kunne falde netop, som han vidste, at solen var borte. Jeg kan godt nu komme til at tænke på, hvad jeg egentlig fik tiden til at gå med derude, for jeg havde ingen forbindelse med andre børn, hvis der i det hele taget var nogen. For mig står Elev fra dengang mest som et samfund af ældre eller i hvert fald voksne mennesker. Min bedstemor havde et eksemplar af H.C. Andersens samlede eventyr med illustrationer stående på en hylde inde i stuen sammen med nogle bind af hjemmes almanak. Så det var jo sparsomt, hvad der var at kigge i. Men jeg kedede mig aldrig. Jeg fik meget en tid til at gå med at studere markerne og grøfterne og se på de kreaturer, som stod derude. Og der var bedstemors høns at se på, og hjælpe til med at passe. Og der var også rips og stikkesbærbuske. Og så vidt jeg husker, anviste bedstemor mig en bestemt buske hver slags, som jeg så måtte plukke af og spise. Mine ferie står som nogle af mine bedste minder. Når jeg skulle hjem igen, har mine bedsteforældre nok synes, at det var synd, at jeg skulle gå den lange vej igen, for jeg husker, at min bedstefar nogle gange fulgte mig til toget i Lystrup og købte billet til mig. Jeg havde en onkel og tante boende i Lystrup, og så kunne bedstefar benytte lejligheden til at aflægge dem en lille visit. Der var jo ikke så langt at gå, vel en 4-5 kilometer. Det er også sket, at bedstefar har sendt mig med noget, som de kaldte dagvognen. Det var en hestetroet lukket vogn, som dengang kørte mellem Majby og Aarhus. Det var nu lidt misvisende med navnet, og jeg tror ikke, den kørte mere end 2 eller 3 gange om ugen. Den gjorde holdt ved købmand Elev, og kørslen sluttede ved Hotel Jylland, som dengang lå på hjørnet af Studsgade og Nørreport. Det har nok været en ret billig transport. Vognen bringer uvilkårlige tanker hen på de diligencerne, man har set på film fra nybyggertiden i Amerika. Jeg må hellere her føje ind, at jeg aldrig har kendt min fars forældre. Med hensyn til fritidsbeskæftigelse var muligheden jo ganske anderledes dengang, end både børn og voksne oplever i dag. Der var ingen radio, intet fjernsyn og ingen videobånd, og heller ingen legoklodser, men vi fandt andre måder at beskæftige os selv på. Vi har nok måttet støtte os til vores fantasi i højere grad, end børn har nødigt i dag. Nu skal min beretning på ingen måde være nogen kritik af dagen i dag, eller nogen fremhævelse af den ene tidsalder for den anden, men kun forsøg på at fastholde fakta. Jeg må indrømme, at jeg indimellem kan spekulere på, hvordan livet egentlig kunne leves, og dagene formede sig uden radio og fjernsyn. Men vi børn fandt der ud af at få tiden til at gå. Om dagen foregik det selvfølgelig udendørs med alle mulige lege, og de mørke vinteraftener gik nogle gange med kortspil og dam- og ludospil. Jeg kan da også huske, at jeg havde stor fornøjelse af at lime huset sammen, som jeg klippede ud af kartonark. De kunne købe for nogle få øre, måske 25-30 øre, hos papirhandleren, og det var spændende at gå i gang med sådan et ark, når jeg havde fået råd til at købe et. I starten rørte min mor som en lille kop mælklister sammen til mig. Det limede jeg mine fine huse sammen med, men det holdt nu ikke alt for godt. Så fik jeg penge, så jeg kunne købe en lille flaske vandglas. Det gik straks bedre. Jeg havde efterhånden fået samlet en hel by, så kunne fylde det halve af spisestuebordet, når jeg fik lov til at sætte den op. Når vejr var til det, havde jeg sammen med mine kammerater Vandløsparken at gå i. Parken var større end i dag og bød på mange muligheder. Nu er det mest af den udnyttet til universitetsbyggeri og kunstmuseum med mere. Og Galjeparken, som det dengang hed, var nu en stor
hvor nu en stor del af universitetet ligger. Den lå på den tid hen som en stor græsfællede, og mellem den og Randersvej var der kolonihaver. På grænsen af lige uden for den daværende infanterikaserne, som lå i Høje Guldbergsgade, lå der en mindre muret bygning, som var hegnet ind, og der gik altid soldater vagt ved dem. Det var et ammunitionsdepot, blev der sagt, og det kunne altid fylde os med lidt spænding. Jeg husker, at der omkring 1920 var temmelig med en uro demonstrationer på grund af stor arbejdsløshed og vel en del fattigdom. Det var en bevægelse, man dengang kaldte syndikalisterne, hvad det så ellers var for nogle. Der gik rygter om, at de måske ville sprænge omtalte krudtmagasin i luften. Helt på modsatte side af arealet lå artillerikasernen i Langelandsgade. Mellem den og Galgebakken stod der en række høje træer. De blev fjernet eller kappet ned over en strækning, og der blev placeret maskingeværer i kasernens vinduer for at imødegå eventuel sabotage. De havde efter at træerne var fjernet frit skudfelt ned mod krudtmagasinet. Det var jo nok spændende for os, og lige noget for en livlig fantasi, som jeg i hvert fald ikke manglede. Ja, tiderne var jeg på så mange år helt anderledes end nu. I gaden, hvor vi boede, holdt der ikke parkerede biler, som man ser det i næsten alle gader nu. Min far kørte den til jeg gik i skole som taxichauffør. Og mange dage kom der som kun én bil i gaden, og det var når min far skulle hjem og spise. Til gengæld kom der enkelte lastvogne med varer til de handlende. Det var nu mest hestekøretøj, og så havde vi jo fiskehandlerne, som kom og sang om deres fine fisk. Men det var noget gerne med trækvogn. Og så havde han fiskene i flade trækasser og en gammel bispervægt til at være fiskerne med, når husmødrene kom og ville købe. Indimellem kom der også frugthandlere, hvor det var tiden for pærer og blommer. Ellers havde vi hele gaden for os selv at kunne lege helt ugeneret. Vores lege lignede vist meget dem, som stadig bruges. Vi hoppede i party, som vi kaldte det, og pigerne spillede bånd og shippede, og vi spillede med kugler, klink og til hul og lagede skjul. Hvad det angår, der vist ikke ske nogen større ændring. En anden ting, jeg mindes, er den rugbrødsfabrik, som dengang lå i vores gade der, hvor nu beboerhuset ligger. Jeg husker stadig duften af friskbagt rugbrød, og mange gange stod vinduerne åbne ud mod gaden. Når vi børn så stod og kiggede nysgerrigt ind, skete det, at en af bærerne stak os en friskbagt rugbrødskorb ud gennem vinduet. Sikke en lækkerbisken det var. Vi boede lige nærheden af brandstationen, og spændende var der, når der blev slået alarm, og vi kunne høre alarmklokken derhenne. Så skulle vi jo helst se, når bilerne rykkede ud, hvis vi der var hjemme. Jeg synes dengang, at der var noget uhyggeligt over det, især når det skete om natten. Vi brugte ikke udrykningshorn som nu, men der blev under kørselen ringet med en stor messingklokke. Jeg tror ikke, man tænker så meget over det nu om dagen, for med den trafik, vi har nu, er udrykninger og sirenehyld desværre blevet noget dagligdags. Fra de første år, mine erindringer rækker, husker jeg, at slukningskøretøjerne var hestetrukne. Jeg synes næsten, at det var mere spændende at se, når hestene fik lov at strække ud. Mens jeg gik i skolen, tilbragte jeg en del af min fritid nede på havnen ved en mole, som vi dengang kaldte midtermole. Der sad jeg og fiskede med en primitiv stang og snøre og en 2 øres fiskekrog. Som maden brugte vi muslinger, som vi først skaffede os ved at kravle ud på de store molesten. Det var jo småt, hvad vi kunne fange med de redskaber, men en lille skrub eller rødspætte blev det der til en gang imellem, og så var dagen jo reddet. Der var en pudsig ting ved den mole. Men den og den lange mole, som vi kaldte den, og som gik på den anden side af havneindløbet, var det muligt at blive færget over. Der var en færgemand med en lille robåd, og var han ikke på den mole, hvor man opholdt sig, kunne man klemme det med en klokke, som hang i en galge. Så kom han roende over. Jeg tror, det kostede 25 og måske 50 øre at blive færget over, men jeg har nu aldrig råd til den flothed. Havnen er så totalt forandret nu, at den slet ikke kan sammenlignes med den havn, jeg husker fra min barndom. Langs den mole, jeg mest opholdt mig på, lå nogle flydende fiskehandler, hvor fiskerne gik i hyttefade og blev taget op med ketcher, når der var kunder.
Skønt var det også at se på tømmerskuderen og indsnuse den duft af frisk tømmer, når de kom fra Sverige og Finland. Om det var helt så romantisk for havnearbejderne, der måtte bære alt tømmer i et land på skuldrene, er vel tvivlsomt. Til dette slidsomme arbejde var det dog forsynet med svære læderplader på skuldrene. Det samme var jo tilfældet, når der kom både med foderstoffer, som for eksempel foderkager til foderstofkompagniet. Også her blev det hele bort på nakken af lange rækker havnearbejdere. Det må have været hårdt at gå i flere timer i sådan et sjak. Efter jeg havde fået min budplads, blev der jo mindre tid til havnen. Et andet morsomt træk fra min barndomsgade var også en vognmand, som holdt til på gadens modsatte side. Der var en port ind til nogle bagbygninger, hvor han havde 2 små heste opstallet og en plads til en lille fladvogn. Det var en lidt ældre mand, tror jeg nok, men dengang var han voksen jo ældre i vores øjne, hvis han nærmede sig de 40 eller 50 år. Han og hans kone havde ikke selv børn, og jeg tror faktisk, han var glad for vores selskab. Vi var gerne 5-6 drenge, som skulle forestille at hjælpe ham. Han drev sådan en slags vognmandsforretning med lettere budkørsel. Der skulle jo læsses og læsses af, og vognen skulle en gang mellem males, og hjulene skulle smøres. Min yngste bror tror bare en gang blev stillet an med at male vognen under bunden med rød maling, så han så da godt ud, da han kom hjem. Betalingen for hjælpen var så den, at han var flink til at tage os med på vognen, når han skulle hente kartofler eller lignende nede ved Hammelbanen. Vi sad gerne 4-5-6 stykker i bunden af vognen. Jeg husker, at vi engang skulle have hesten spændt for vognen, og jeg fik besked på at sætte trækrebene, skravlerne som de kaldtes, på fra den ene hest. Nu er det det at fortælle, at der dengang var en bestemmelse om, at hvis en hest er tilbøjelig til at ville bide, der skulle den bære en lille halmvisk ved hovedtøjet, og kunne finde på at sparke den halmvisk i den bagerste del af seletøjet, for at advare folk mod at gå for nær. Nu var det sådan, at den hest, jeg skulle spænde for, havde en halmvisk ved hovedtøjet. Jeg var ikke alt for dristig ved den hest, og jeg sagde til vognmanden, jamen den bider jo, hvortil han svarede, skulle der ikke med den ende. Når jeg tænker tilbage på min barndomsgade, Søløsgade, ser jeg endnu en ting for mig. Det er de mange søndagsformiddag, der ejendommens værter eller viseværter gik med deres koste og spande og fejrede gade. De tog gaden i hele dens bred og vandede først med vandkander, for at det ikke skulle støve for mig. Var der tabt nogle hestepærer, gik de med i spanden. Det kunne give gødning til de små haver, som var inde bag husen og gårdene. Jeg synes, der var sådan en dejlig, hyggelig stemning, hvor de gik og fejrede og talte lidt sammen. Jeg tror, at det var som et fast ritual for dem. Forretningernes åbningstider var der også noget anderledes dengang. I hvert fald kan jeg huske, at købmanden havde åbent til kl. 23 om lørdagen, og mændene kunne blive klippet eller barberet også søndag formiddag. Jeg husker også tydeligt, at når vi hørte en flyvemaskine, skulle vi ud i gården eller på gaden for at stære op på dem og beundre den. Der var god tid til at følge den, for den kom jo ikke med samme fart som de jager, vi ser bogstaveligt talt hver dag nu. En enkelt gang var der besøg af en flyver ude på Skejbymark, som vi kaldte det. Det er der, hvor nu blandt andet Danmarks Radio har til huse. Der var åbne marker dengang. Jeg husker spændingen over, om han nu turde lette. Han var landet dagen før, han gik længere og studerede vindretningen og vindstyrken. Der skulle ikke meget vind til, før han ikke turde gøre forsøget. Og når jeg nu tænker på det, kan jeg som godt forstå det, hvad de spinkle vinger og parduner maskinen var udstyret med, og så med den ene motorpropel den havde. Men en stor begivenhed var der var en sand folkevandring til Vandtårnet og Skejbymark. Det foregik, kan jeg huske, en søndag formiddag. For at give et helt klart billede af livet i gaderne på den tid, må man nok også lige nævne sporvognene. I min skoletid var der sporvognsforbindelse mellem remiserne ved Dalgas Avenue og Trøjborg. Her sluttede spor ved Jørgendals Trøjborgvej og Tordenskjoldsgade. Det var den eneste form for kollektiv befordring, man dengang kendte i selve bykernen.
Sporvognskørsel blev senere udvidet fra Trøjborgvej til Marienlund, ligesom der blev anlagt linje 2 fra Hovedbanegården til Kongsvang. Busser, som nu der dækker alle kvarterer af byen og forstederne med kendevægge. Inde i sporvognen var der monteret en lang lædersnor, som var ophængt i bøjler og gik helt fra bagporten og frem til vognstyreren. Ville man så af ved næste stoppested, gav man at rykke lædersnoren, som så fik en klokke på forporten til at klemme det, og derved gøre vognstyreren opmærksom på, at man ville af. Betalingen lagde man så i en boks ved siden af vognstyreren, enten i kontanter eller med såkaldte sporvognsmærker, som man kunne købe med en smule rabat. Vogntog bestod af 2 vogne, en motorvogn og en bivogn, og denne sidste blev gerne om sommeren skiftet ud med en helt åben vogn med tværsæder, som vi populært kaldte en skovvogn. Sporvejsnettet blev nedlagt, så vidt jeg husker, først i 60'erne, og busser blev indsat over hele byen i stedet for. Hvad kan det ellers være at fortælle? Om sommeren, når min far havde frisøndag, og hver hvor godt gik turen til fods til Rigskov med madkor og kaffekande. Så havde mor fyldt bønner i kaffeposen, og ude ved traktørstedet Pavillonen, det nuværende vandrehjem, kunne folk så få vand på kande, som det hed, for små penge. Og så sad alle de mange mennesker i græsset og nød sommeren og fridagen, mens vi børn tumlede rundt i skoven og på skrænterne. Skulle det være rigtig flot, gik tur med i de små skovbåde, som dengang sejlede mellem havnen og Marselisborgskoven. Så tog vi ud til Ørnereden. Det var jo nok en oplevelse. Med hensyn til dagligdagen i familien er der helt sikkert også sket mange ændringer. Den kendskærning er en stor del af nutidens husmødre, nu er engageret på arbejdsmarkedet, har der helt givet forandret den rytme i familien og hjemmet, som vi er opvokset i. Kostvanerne er jo også for mange vedkommende ændret, især vel i de unge familier. Vi kendte i hvert fald ikke noget til pizza og burger, men nok så meget til mere traditionsbundne retter som grød, fisk og frikadeller. Vi spiste i det hele taget mange mælkeretter, men om søndagen stod den gerne på suppe og oksesteg eller flæskesteg. Begreber som børnehaver og fritidshjem var ukendte for os. Vi var jo opvokset med, at vores mor altid var hjemme, når vi kom fra skole. Alt andet ville være unaturligt for os. Nu har tilværelsen jo taget en radikal ændring, hvad det angår. Der er en ting mere fra min skoletid, som jeg synes også må med. Det er genforeningsdagen i 1920. Den indbragte os en ekstra fridag. Det vil sige, at vi jo mødtes som sædvanligt kl. 8. Men var jo nok klar over, at der var noget specielt for den dag, vel nok fordi der blev talt meget om den hjemme. Mens vi stod opmarcheret klassevis i skole, hvor blev flaget hejs på skolen flagstanger, der blev holdt tale af vores overlærer, hvorefter vi fik at vide, at vi er fri resten af dagen og kunne gå hjem. For inden sang vi dog sangen, det haver så nylig en regnet. Når jeg tænker på linjen, frø af ugræs er født over hegnet, så kan det godt sætte tanker i gang. Der kom jo en dag senere, i april 1940, da der kom en veritabel storm af ugræs over hegnet igen, og fra den selv samme kant. Om genforeningsdagen er måske lige at fortælle, i hvert fald for den yngste generation, at det var den dag, da vi fik størsteparten af det sønderjyske land tilbage, som Tyskland tog fra os efter krigen i 1864. Da Tyskland i 1918 måtte kapitulere efter 1. verdenskrig, blev det af de allierede bestemt af befolkningen i de landstrækninger, som Tyskland havde erobret under de seneste krige, skulle have mulighed for at bestemme deres tilhørsforhold ved afstemning, og at grænserne så skulle ændres efter afstemningsresultaterne. Den af Tyskland okkuperede del af Sønderjylland blev opdelt i 2 zoner, som strakte sig fra grænsen lige syd for Kolding til et stykke syd for Flensborg. En 3. zone havde været på tale, men det gik man af en eller anden grund fra. Den skulle altså have dækket alt det gamle danske land ned til Ejderholm. Hver zone fik sin egen afstemningsdag, og resultatet blev, at den nordligste zone, 1. zone, stemte sig hjem til Danmark,
Hvorimod den sydligste anden zone ønskede at forblive tysk. Det var samtidig blevet bestemt, at hvis der var nogen i Sønderjylland, som havde helt faste ønsker om deres nationale tilhørsforhold, kunne de frit kunne flytte til Danmark eller Tyskland. Jeg husker, der i tiden lige efter afstemningen kom i hvert fald et par skibe til Aarhus med sønderjyder fra anden zone, og der var stor modtagelse på havnen. Da formålet med denne beretning er at belyse forskellen i hverdagen på dengang og nu, er der en anden ting, som for mig synes i øjnefaldende. Det var forskellen på respekten for autoriteter mellem dengang og nu. Med autoriteter tænker jeg på politi, vores lærere i skolen og voksne mennesker i det hele taget. Med hensyn til de voksne, som vi kom i berøring med, var der med at sige de og herre eller fru, og så ikke snakke med, når de voksne talte. Vores forhold til lærerne i skolen har jeg tidligere berørt. Der var ret stor respekt, og for en dels vedkommende også ret streng disciplin. Politiet som autoritet kom vi jo sjældent, for ikke at sige aldrig i forbindelse med, så respekten for det og de love og bestemmelser, det repræsenterede, må jo være blevet os indprættet hjemme. For eksempel var det en selvfølge, vi hvis vi skulle ud og cykle, da så efter i avisen, hvornår lygterne skulle tændes. Vi var helt på det rene med, at man ikke måtte cykle på fortovet, ikke cykle ud og ind af porte, og at man skulle give tag, når man skulle dreje om et hjørne eller stå af cyklen. Og det var ikke nok med, at vi vidste det, men det blev strengt praktiseret som noget helt naturligt. Det er jo helt forfærdeligt, som de fleste unge og børn kører i dag, og hvad enten man så kan lide respekt for autoriteter, og de af dem givne bestemmelser eller ej, så er det for os lidt ulogisk og ubegribeligt, at man tør ignorere de bestemmelser, når man tænker på den forskel, der er på trafikken dag og så dengang vi var unge, hvad angår hurtighed og intensitet. Årene gik, og tiden for min første cykel nærmede sig. Som tiderne er nu, skal børnene have deres første cykel, når de begynder i skolen, sommetider endda før. Da vi var børn, var det få, der opnåede at få en cykel før konfirmationen. Da jeg blev konfirmeret palmesøndag den 29. marts 1925, det var i Aarhus Domkirke, oprandt en stor dag for mig. Det blev ganske vist en frugt, som min far lod gøre i stand og lakere, men glæden og stoltheden var ikke mindre af den grund. Det skyldes nok mest det, at jeg fra den dag skulle begynde i en plads på en lille gård ude i Elsted. Det var der mange, der måtte dengang, at arbejdsløsheden var stor, og det var vanskeligt at få en læreplads. Herefter arbejdede jeg i flere år ved landbrug, men det er jo en helt anden historie. Når jeg tænker tilbage på det, husker jeg, at jeg glædede mig til det. Jeg har nok i mit inderste forestillet mig, det er som noget nær det samme som at komme på ferie ude i Elev, men jeg lærte jo snart, at det var to helt forskellige ting. Det var så et forsøg på at fastholde minder fra en svunden tid, da vinterne var kolde og sommerne lange og varme. En mellemting synes tabt af erindringen. Da 25 år var mange penge, og en 10-kroner seddel en acceptabel konfirmationsgave. Da ens tankeverden drejede sig om det lokale og hjemlige, og i hvert fald var holdt inden for landets grænser, bortset fra krigens år. Og det fordi vi da var forskånet for nutidens velsignelser som radio og fjernsyn. Nu håber jeg hermed at fundet frem til noget, som kan belyse tiden, som jeg oplevede den i min barndom, og har jeg det, er det godt, og formålet er nået.